det gør jeg så aldrig lige igen. Hvorfor tror du, at jeg skulle blive glad for den her overraskelse? Det var da meget sjovt. Det er det mest ubehagelige, jeg nogensinde har prøvet i hele mit liv. Hvorfor fanden skulle jeg synes, at det var en god idé? At det var en dejlig måde at bruge min lørdag på? Det var da en anden måde. Jeg kommer aldrig til at blive timer igen i mit liv. Nej, men det er da hyggedag, altså. Ja. Finder man på et eller andet. Okay. Jeg synes, det var ulækkert. Ja, ja. Men og jeg er sikker på, at vi begge to er kommet hjem med en eller anden form for kønssygdom, eller svamp, eller fodvorte, eller et eller andet. Jeg synes simpelthen, det var ulækkert. Skat. Nogle gange så føler jeg, at din forfængelighed står i vejen for, at du kan gå ind i ting. Det har ikke noget med forfængelighed at gøre. Jeg kan ikke lide at hoppe. Hoppe? Jeg hopper ikke. Vi har en dag om måneden, hvor man skal arrangere noget for hinanden. Og så vælger du at tage mig i trampolinland. Altså, jeg bliver pisseirriteret over dig. Vi er to voksne mennesker. Det kunne da være noget andet. Rundt i et ulækkert land med bakterier og børn over det hele. Jeg vidste ikke, hvorfor børn, skat. Jeg vidste jo ikke, det var for børn. Ej, men det kan godt være, tænk dig dog op, altså. Vi bor også et sted, hvor der ikke er et udbud, altså. Hvad mener du, der var et udbud? Det var det, der var. Jeg ender med at tælle det. Du er det var det, der. Nej, jeg er ikke dogen. Nej, du er dogen. Du har ikke brugt en skid tid på det her. Det har der taget tid. Altså, skulle du surfe rundt på nettet for at finde et eller andet, der var... Okay, var det hårdt. Og dine små musefingre eller hvad, altså. Det er kommunens skyld. Føler jeg nærmest. Prøv at se, hvor grimt det er. Så må du gå ind i politik, kammerat. Prøv at se, hvor grimt det er. Så gå ind i politik, hvis du vil have, at vi skal gøre mere rent i din by, eller hvad du er. Flere kulturelle tilbud, der er i København. Wow, altså hold da kæft. Jeg kommer ikke til at gå ind. Så må du stemme på nogen, der giver mening for dig, altså. Jeg stemmer på Mettes parti. Mette? Det synes jeg egentlig også, du burde gøre. Jeg synes, hun er skidegod. Jeg synes, hun har klaret den her coronakrise blot. Det skal... Hvorfor vil du ikke stemme på Mette? For du knokler med at sige Mette hele tiden. Hvorfor må ikke stemme på Mette? Du må gerne stemme på Mette, men du skal lade være med at sige... Hvorfor må ikke kalde hende Mette? Fordi det var statsminister, gud, godt at være med at kalde hende Mette. Som om det er din slyngveninde, en eller anden, som du drikker bajer med og drenge sig ud og køber ting med. Lad være med det. Statsminister Mette Frederiksen, kan du sige. Statsminister Mette Frederiksen, eller Mette Frederiksen. Det vil jeg gerne have, okay. Du skal lade være med at sige Mette. Lad være med at sige Mette. Jeg må godt kalde hende. Nej, lad være med at sige Mette. Jeg må godt kalde hende Mette. Nej, for det er ikke din veninde. Det er ikke din veninde. På en måde føler jeg sgu nærmest, at vi er blevet lidt tættere under den her coronakrise. Ej, altså. Jeg har set hende græde. Ja. Jeg har set hende le. Ja. Jeg har set hende sejre. Jeg har set hende tabe. Ja. Og jeg føler bare på en eller anden måde, at hun fandme har vist sårbarhed i år over for mig. Jeg synes fandme, hun har klaret det godt, altså. Hun bliver så glad, når der er vundet i håndbold. Jeg elsker hende for det, altså. Ej, jeg er vild med hende. Og hendes lille madpakke. Og... Jeg har også altid en lille madpakke med. Ja, selvfølgelig. Det er i hvert fald begyndt på. Efter Mette gjorde det. Skal du ligge under for nogle ting nu? Det ved jeg ikke, om du ved. Hun er en helt almindelig mor. Hun er ikke en helt almindelig mor! Hun er en helt almindelig mor. Hun er fandme ikke en helt almindelig mor. Det er hun da. Hvad er det? Hvad? Hendes søn er lige blevet konfirmeret. Hvad? Arver, det er mig! Jeg er da ligeglad! Jeg er da ligeglad, om hendes søn er konfirmeret. Jeg er da ligeglad, om hun pusser vinduer, eller spiser makralmad, eller hæpper på Danmark. Jeg er da ligeglad! Hvad rager det mig? Hvad rager det mig? Du er draget af hende på en eller anden vanvittig måde. Jamen, det tror jeg er. Jeg er meget draget med det. Hun rører mig. Dybt ind i min sjæl, altså. Altså, har du et problem med kvinder og magt, skat? For så tror jeg, at det er noget, du skal tale med nogen om. Så er der endelig en kvindelig statsminister igen, og så har du bare et stort problem med hende. Altså, hvad er dit problem? Mit problem er, skat, at hun lægger sig ned på jorden på et niveau, hvor hun ingen lunde hører til. Hun er jo ikke sådan der! Svar mig hun på, er jo om du har et problem med kvinder og magt. Nej, det har jeg jo tydeligvis ikke, ellers havde jeg ikke været i relation med dig. Vel? Hvis jeg havde det så svært med en kvinde, der var både manipulerende og kontrollerende, så var jeg nok ikke kæreste med dig på 4. år, vel? Åh, oh, der er meget vred over for dig lige nu. Mm. Jeg vil bare sige, skat, jeg respekterer alle dine valg. Jeg respekterer, hvis du ikke har lyst til at stemme på Mette. Og jeg respekterer også dine valg, skat. Og jeg respekterer også, hvis du har lyst til at stemme på Mette. Frederiksen. Skat, mys. Bare Mette. Frederiksen. Mette. Frederiksen. Bare Mette. Frederiksen. Bare Mette. Frederiksen. Mette. Frederiksen. Mette. Frederiksen. Mette. Frederiksen. Mette. Frederiksen. Mette. Frederiksen. Mette. Bare Mette. Uden Frederiksen. Bare Frederiksen. Mette. Bare Mette. Frederiksen. Jeg vil godt bare kalde Mette. Mette Frederiksen. Mette. Bare Mette. Mette Frederiksen. Bare Mette for helvede. Jeg vil godt bare kalde Mette. Mette Frederiksen. Mette, Mette, Mette. Hvorfor gør vi det her mod os selv? Du er en fucking lineal, der ikke kan bøjes, og jeg er et målbånd. Nu står vi her igen. Vi står her igen. Nu står vi igen. Du møder op og ligner en dominatrix. Skal du noget bagefter? Jeg kan ikke lide de mennesker. Nej, jeg kan ikke lide. Jeg er jo ikke et manipulerende svin. Nej, nej. Lad være med at røre ved ham! Jo færre venner vi har, jo mere tid har vi to sammen.